Vi har 5 minutter at filme i. Okay, jeg kan godt lide den der meget ved drill. Kasper, hvad synes du om det, vi skal til at lave nu? Hvad synes du om det? Okay. Har jeg stadigvæk snakket om det? Det har jeg sikkert også. Okay. Er noget i munden? Det er film fra 2. verdenskrig. Okay. Vi er nu på vej ind i et fucking gaskommer. Fuck Tom Kelly, mand. Oh my god. Seriøst, det bliver den vildeste Jackass-movie nogensinde her, mand. Løb! Kom nu afsted. Vi lukker alt gassen ud. Ja. Hold det! Skal vi lukke øjnene? Fuck. Hvorfor tog du? Jeg kunne ikke mere. Ah! Fuck. Oh shit. Ja, det var sindssygt. Henderson. Borup. Det var slemt, det var. Ja, der fandt over 8 før. Nej. Her står I sammen med de sidste tilbage. Hedder de Karl Rasmussen, og hvem er det over? Jacobsen. Fuck, det er godt klart, mand. Det er vejt. Iglo. Altså. Fuck, det var alt for sygt det her. Ej, det var vanvittigt. Kom så, Rasmussen! 5 immun over for det, eller hvad? Stop.